Velkommen til Sitting Gym. Nu viser jeg dig aktivering af den øverste del af kroppen. Vi kommer til at bruge musklerne, vi kommer til at bruge lymfepunkter, og vi kommer til at bruge også triggerpunkter til at stimulere. En rigtig god stimulation, som alle burde prøve. Og faktisk implementere det i sin hverdag som en vane. Til at stimulere muskler, punkter og alt det, som kroppen får energi af. Mens man sidder på en stol eller på sofaen. Er det ikke helt genialt? Okay, lad os nu komme i gang. Vi starter lidt med energetisk aktivering af hænderne. Og derefter så skal vi bruge knoerne til at massere eller 2 fingre. Jeg er faktisk mere til de 2 fingre, men jeg kan også godt lide at arbejde med fingrene. Til dig er det jo helt op til dig, om du skal bruge knoerne eller om du skal bruge fingrene. Nogle steder er der måske lidt bedre at bruge knoerne, og nogle steder er det måske bedre med fingrene. Du finder din egen måde. Men lad os nu komme i gang. Først starter vi der, hvor vagusnerven starter. Og vagusnerven starter nemlig herfra. Så vi bruger her, er det jo måske en rigtig god idé at bruge knoerne lige der, hvor vagusnerven starter. Og så stimulerer du rundt omkring. Og så begynder du at komme stille og roligt oppe ved hovedet. Du spreder omkring hele hovedet. Og gør det over det hele, du kan. Lige så godt du kan. Der er rigtig mange mennesker, der har spændinger i hovedbunden. Og spændinger i hovedbunden med tiden kan faktisk give problemer i ryggen. Den kan give problemer, psykiske problemer også. Og den kan give problemer også i kæbeområdet, nakke osv. Så ja, efter vi har stimuleret hovedbunden rigtig godt, så fortsætter vi her omkring øjnene, og her omkring tændingerne. Godt. Så nu starter vi med at tage hånden oppe, og ligesom holde en lille smule her ved nakken. Uden at du bevæger ligesom kroppen særlig meget. Prøv ligesom kun med armen og hold her. Kig til den side af armen, som du har brugt. Vi skal nok bruge den anden side også bagefter. Og så prøver du lige så meget at holde kroppen i lige tilstand. Og så bøjer du lidt ned den side, hvor du har drejet. Cirka 45%. Godt. Det gør du omkring 5 gange. Og derefter så fortsætter vi med den anden, hvor du holder her. Drejer hovedet. Prøver lige så muligt. Og så bøjer du. Der kommer til at ske nogle aktiveringer her, nemlig ved skuldrene og ryggen. De muskler, de bliver aktiveret. Lad være med at gøre det her. Prøv ligesom at holde overkroppen lige. Og så ligesom stimulere kun nakken og skulderen. Cirka 5-6 gange. Så er du klar. Så bruger vi armen igen. Men den her gang skal vi bruge armen over på den modsatte side. Drejer hovedet til den arm, du har luftet. Og så banker du her. Du banker, trækker vejret dybt. Vi kommer til at banke en del i den her video. Og det er simpelthen, når vi banker og stimulerer nogle triggerpunkter, eller masserer nogle triggerpunkter før eller efter, så sker der en rigtig god aktivering af selve musklerne. Okay?
Så ja, nu gør vi det igen med den her arm. Kigger til den her side, og så banker vi her. Der er rigtig mange, der har spændinger her omkring skuldrene. Og hvis man ikke gør noget ved de der spændinger ved skuldrene med tiden, så går det ud over ryggen. Nu her, så skal vi aktivere nogle lymfepunkter lige her under kravben. Så jeg bruger, kan man sige, fingrene her, men find lige hernede under. Masser lidt. Vi kan gøre det en side ad gangen. Vi kan gøre det begge sider samtidig. Masser rigtig godt hele vejen omkring. Det kan godt være, at vi bliver lidt røde. Og så masserer du hele vejen hernede. Der er også en del af vagusnerven, der bliver stimuleret her. Rigtig gode punkter. Og når vi er færdige, så banker vi igen. Bang, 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 bang. For dem af jer, der har været hos mig i klinikken, så ved de i hvert fald, at når jeg aktiverer vagusnerven på den her måde, så banker jeg altid efterfølgende. Og det er faktisk meget godt at snakke eller sige noget, når du banker, fordi vagusnerven bliver nemlig aktiveret endnu bedre på den her måde, med de der vibrationer, de der små vibrationer, der sker i stemmen. Godt. Nu her igen, nu skal vi finde nogle ømme punkter. Først her på den her scene, hvor der er rigtig mange mennesker, der har problemer med musklerne her. Så undersøger du først, og cirka midt ved nakken, så er det der, hvor de fleste er øm, fordi der findes nemlig nogle triggerpunkter, vi skal stimulere. Så du finder de der punkter, og så masserer du med 2-3 fingre, fordi så kan du være helt sikker på, at du rammer de punkter, der skal til. Triggerpunkterne nogle gange er ret små, og nogle gange er de også store, men også afhængig kan man sige, hvor stor selve spændingen er. Så du stimulerer i hvert fald der, hvor du er mest øm. Så stimulerer, og så banker du. Bang, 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 bang. Og efter det, så trykker du simpelthen på de der punkter, som har været mest øm. Du hjælper lidt med den ene hånd. Og så trækker du vejret dybt. Tre gange. Og efter det, så holder du stadigvæk og bøjer lidt hovedet fra side til side, mens du holder. Det kan være meget ømt, men det er virkelig, virkelig dejligt og forløsende bagefter. Godt. Nu skal vi gøre fuldstændig det samme over på den her side. Så igen, vi finder ømme punkter her cirka midt på nakken. Og så stimulerer vi. Når vi har stimuleret godt nok, så banker vi lidt. Vi kan banke sådan, alt efter hvad det er. Ikke for hårdt. Sådan lidt blidt, men stadigvæk dybt. Og derefter, så trykker du igen. Finder de der punkter, hvor det er mest øm. Holder med den anden hånd, for at du støtter rigtig godt. Trækker vejret dybt. 3 gange, altid via næsen. Og pust ud via munden. Altid lidt længere ved pust ud. Det er der, hvor vagusnerven bliver stimuleret igen. Man kan godt høre min hund lige ved siden af mig og snorke. Det beklager jeg. Jeg er aldrig alene. Han er der alle steder sammen med mig. Nå, det er også meget hyggeligt. Derefter, når vi stadigvæk holder, kan man sige, så drejer vi lidt hovedet fra side til side. Godt, super godt. Nu skal vi arbejde lidt med kæberne.
Så vi finder de der punkter, det kender I forvejen fra lektionerne før. Vi masserer lige her ved kæbemusklen. Masserer rigtig godt. Vi kan også bruge knoglerne og massere hele kæbesiden. Hele vejen ned hertil. Masserer, masserer, masserer. Godt. Så nu, der er rigtig mange mennesker, der har kæbespændinger. Og det interessante er, at næsten alt spænding i kroppen starter med kæbespændinger. Kæbe, nakke eller skulderspændinger. Det er en af de første symptomer, folk oplever, når der begynder at ske noget i kroppen, som kræver lidt opmærksomhed. Men det er også en af de der symptomer, som folk slet ikke mærker til det, eller giver slet ikke opmærksomhed. Fordi det er bare lidt ømhed. Det er bare lidt spænding. Det skal nok gå over. Og ja, det kan også godt være, at det er bare en spænding, fordi man har siddet i træk eller noget lignende. Men hvis man ikke har en specifik årsag, eller man ved præcis, hvorfor man har det sådan, og det er noget, der er vedvarende og fortsætter hele tiden, så er det absolut noget, man skal gøre noget ved. Fordi spændingerne, de går ikke bare af sig selv. Hvis det er en spænding, som er ligesom kroppens sprog og fortæller dig, at der er et andet sted i kroppen, der er ubalance, så er det jo næsten lige meget, hvad for nogle øvelser du laver, og hvad det er, du gør ved selve spænding, så vil det ikke bare forsvinde. Så vil måske midlertidigt komme i dvaletilstand, indtil næste gang, når du er stresset, eller der sker noget, og så blusser det op igen. Det er jo lige præcis det, du skal holde øje med, fordi hvis det blusser op igen, og det er ikke bare noget, der forsvinder af sig selv, eller med nogle små øvelser, eller hvor kroppen ligesom har slappet af osv., så er det fordi kroppen fortæller dig, der er noget andet, der er i ubalance. Nå, men lad os nu fortsætte med vores sitting gym. Så ja, vi er her ved kæberne, og der er rigtig meget vrede, der sætter sig der. Og så laver vi sådan nogle kæbeøvelser, hvor vi åbner munden. Vi åbner lidt munden så meget som vi kan, med tung ud. Og derefter, så lukker vi munden og spænder med tænderne. Okay? Så nu masserer vi. Og mens du masserer og trykker en lille bitte smule, så åbner du munden så meget som du kan med tung ud. Så lukker du og spænder med tænderne. Og så gør vi det her 3 gange. Masserer lidt. Og spænder med tænderne. Så masserer igen. Hold lidt. Åbn. Så meget som du kan, så du virkelig mærker, hvordan ligesom kæbespændingerne de spreder sig. Eller muskulaturen, det ligesom spænder op. Og så skærer lidt tænder. Man skal virkelig passe på med kæbespændinger, og specielt hvis man skærer tænder om natten. Fordi med tiden kan det godt komme tandbrud, og det kan komme til at koste rigtig, rigtig mange penge. Yes, så nu har vi ordnet lidt kæbemusklerne, og nu fortsætter vi med muskulaturen her rundt omkring. Så nu tager vi hånden en lille smule ligesom tilbage, så meget som du kan. Næsten på det samme niveau som skulderen. Okay? Og så tager du knoglerne, og så masserer du ned. Så masserer du hernede. Masserer rigtig godt. Du trækker bare vejret altid godt her, når du laver de der øvelser. Godt. Nu gør vi fuldstændig det samme over på den anden side. Så meget som muligt i lige, uden at du bevæger øverkroppen meget. Og så masserer vi her ned til brystet.
Her er der sådan en lymfe. Den her lymfe er hævet, når man er syg, eller hvis ens immunforsvar er ikke særlig god, eller hvis kroppen kæmper med noget indvendigt. Så hvis du er øm her ved det her lymfe, som fortsætter hele vejen herned, så kan det godt være, at kroppen kæmper med noget indvendigt, selvom du ikke føler dig syg. Men hvis man er syg, så kan det godt hæve. Og det er faktisk et godt tegn. Det betyder faktisk, at lymferne prøver at hjælpe dig. Den prøver virkelig at bekæmpe nogle ting og se, at der sker i din krop. Ligesom også når man får feber og så videre. Det er faktisk godt. Det glemmer man nogle gange, ikke? Fordi man har det ikke så godt. Men det er simpelthen fordi, det er kroppens reaktion. Det er kroppen er op og stå og kæmper, så du har det godt efterfølgende. Godt. Så nu har vi stimuleret ligesom lymferne her lidt ved at lave de der massageøvelser. Godt. Så nu skal vi banke en lille smule. Og vi banker en lille smule her bagpå, og så op. Bank, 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 bank. Og nu gør vi det over på den anden side. Igen, der er nogle punkter, specielt heroppe og her bagved, som stimulerer hele kroppen. Godt. Hvad skal vi lave nu? Nu skal vi arbejde lidt med solar plexus. Så her ved solar plexus starter vi med at massere lidt. Og så fortsætter vi her under brystet. Det er ligesom sådan nogle bevægelser, som om du stryger lige under brystet. Der findes også helt vildt mange punkter, som sørger for, at din ryg og lænd har det godt. Er det ikke vildt? Helt her, som har noget med ryggen at gøre. Der er ikke mange, der tænker over det. Godt, så nu har vi stimuleret de punkter også. Og nu fortsætter vi her omkring solar plexus, og så omkring ribben. Men så prøver vi ligesom at komme lidt under ribben. Og jeg ved godt, at der er rigtig mange, der har spændinger der. Men hvis du oplever ømhed, hvis du oplever, at der er nogle punkter, nogle hævelser, noget ømhed, så er det jo fordi, der er noget, der er spændt op der. Okay? Og den har jo rigtig meget med mavemusklerne at gøre. Så det er en god stimulation, det vil da være super, super godt. Selvfølgelig ikke, hvis det gør direkte ondt, så skal du stoppe og gøre det meget, meget, meget blidt i kroppens tempo. Men hvis det ikke direkte ondt, så fortsætter du bare. Så er det virkelig noget, du har brug for. Ikke? Så nu går vi ligesom derfra solar plexus, og så ved ribben, og så prøver vi ligesom at komme lidt ind i. Okay, men træk lige vejret. Du behøver ikke lige fuldstændig at lade være med at trække vejret, fordi der er også rigtig meget med vejrtrækning, kan man sige her. Ikke? Hvis du oplever nogle vejrtrækningsproblemer, så kan der også godt være nogle af selve muskulaturen her, der har spændinger. Så ja, så prøver vi ligesom at undersøge hele området, hele vejen ned ved omkring ligesom ribbenskanten. Ikke? Og hvis der er nogle ømheder igen, så masserer du bare lidt mere der. Godt. Så har vi sørget for det. Nu skal vi finde trianglepunkterne. Og trianglepunkterne, det er jo som, dem finder ud så fra, kan man sige, fra armhulen en lille smule længere ned. Cirka 3-4 fingre længere ned. Okay? Og så en lille smule ind mod brystet. Okay? Så ned og en lille smule ind. Du vil kunne mærke punktet, fordi de fleste er faktisk også lidt øm der. Det er faktisk også lidt selv, kan jeg mærke. Der sidder nemlig trianglepunkterne. Og du masserer, banke en lille smule. Masserer igen, banke en lille smule.
Godt. Og så går vi en lille smule i lige linje derfra. Cirka, hvad kan man kalde det, ved knoglen her, sådan midt på selve knoglen. At du kan mærke igen. Det kommer du nok til at mærke igen, der hvor du er øm. Og så masserer du også det her. Banker en lille smule. Masserer igen. Og så går vi lidt længere ned. Til det næste punkt. Omkring ribben der. Yes. Godt. Og banke. Og nu gør vi det fuldstændig det samme over på den anden side. Så ned her, og så ind igen her. Her findes der faktisk nogle punkter, som har rigtig meget med fingrene at gøre. Fingrene og arm. Jeg har en del klienter, der kommer med, hvor deres fingre sover en gang imellem, uden grund. Så det er en god øvelse her, at undersøge de der punkter, hvis man har det her problem. Og så går vi lidt hænger ned. Godt. Hvis du er lidt i tvivl, om du arbejder rigtigt med de rigtige punkter, så undersøg lige rundt omkring, fordi normalt vil kroppen lige vise dig sig og sige, du er øm her, så er det nok der. Okay? Og lige så mange gange du arbejder med de der punkter, lige så bevist bliver du, og lige så nemt bliver det for dig bagefter, så du ikke skal se den her video hele tiden. Godt. Så nu har vi aktiveret rigtig, rigtig godt. Nu skal vi lige have det sidste her, hvor vi aktiverer lidt nakken. Okay? Så nu tager du 2 fingre, og så helt tilbage med nakken. Du kunne bare mærke det her. Og så fra side til side. Igen, prøver ikke at bevæge så meget overkroppen. Kun nakken fra side til side. Knæk, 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 siger den bare, ikke? Godt. Ja. Nu gør vi en lille smule her, hvad du kan se her på siden, ikke? Nu der. Og du gør det der. Og så fra side til side. Super godt. Jeg tror faktisk, vi er færdige med det øvre del af kroppen. Nu skal vi arbejde lidt med den nedre del af kroppen. Så vi starter lige med at banke lidt, banke lidt her ved sidemusklen. Cirka her, hvor en baglomme vil sidde. Så findes der også en del punkter, som de fleste er rigtig øm. Du finder de punkter og stimulerer og banker. Det gør vi det samme her over på den anden side. Måske er det bedre, at du bruger knoglerne her. Vi finder den, og så banker vi. Godt. Så nu skal vi finde nogle punkter her foran. Det du skal vide, at mange gange, hvis man har spændinger her, nakkespændinger, skulderspændinger, kæbespændinger, alt det her, som har i den øvre del af kroppen, og ikke har fået gjort noget, at de bliver bedre, så sætter det sig helt ned til lægmusklerne og til dine ben. Så med tiden kan du faktisk godt få ondt i benene og ondt i fødderne. Fordi spændingerne, de spreder sig nemlig fra muskel til muskel. Først i musklerne i nærheden, og derefter fortsætter det igennem hele kroppen. Godt, så nu starter vi her og prøver at stimulere på siden. Ikke lige i midten, men lige her på siden. Stille og roligt.
og finder nogle ømme punkter. Vi masserer. Du bruger lidt kræfter, bruger du, kan man sige, så du mærker de der punkter. Godt, og hvis du har nogle ømme punkter, så skal du faktisk stimulere dem en lille smule mere. Så gør vi fuldstændig det samme her, hvor vi ligesom masserer lidt og finder nogle punkter. Vi masserer. Når du masserer faktisk, hvis du også gerne vil stimulere lymferne i en god flow, så skal du faktisk altid mod hjertet. Så du gør faktisk 2 ting på en gang. At du masserer, og du stimulerer lymferne. Det er super vigtigt det der med at stimulere lymferne. Godt. Så nu skal vi finde nogle punkter her nedenunder faktisk. Dem, der har problemer med ryggen, med lænden, med bækken, så er der faktisk en rigtig god punkt lige her under knæet. Hvis du trykker med 2 hænder her, så kan du se det nemlig. Eller så kan du mærke det. Lige her, når du bøjer en lille smule. Så kan du mærke det punkt, som er virkelig, virkelig øm. Du prøver at finde det først. Og når du finder den, så stimulerer du dem. Først en side og bagefter den anden side. Kører måske en lille smule oppe, bare for at se, om der er nogle andre punkter her i nærheden også ved musklerne, der er ømme. Og så ender du med den punkt her. Og igen, banker lige en lille smule. Godt. Så gør vi fuldstændig det samme over på den anden side. Vi finder den punkt. Knæk, ser den bare. Så fik jeg få løsnet noget. Så undersøger vi også lige her nedenunder, om det kan være noget. Og så stopper jeg ved den punkt der, stimulerer lidt og banker. Og hvis du er øm her, så banker du også lidt her. Du skal ikke være bange for at banke. Du banker ikke for hårdt. Du banker dybt. Og noget du kan mærke, men faktisk meget blødt. Godt. På siden her er der også dem, der rider for eksempel, eller dem, der kan godt lide at løbe uden at de varmer op og så videre. Så kan man også spænde rigtig meget op her. Og der tager vi også nogle punkter her. Og så masserer vi lige lidt. Også på den anden side, lige på kanten her. Godt, så vi fortsætter med lægmusklerne. Og som jeg allerede har nævnt, at her ved lægmusklen sætter sig alle spændinger, som man har haft eller har i øvre del af kroppen. Så der findes nogle triggerpunkter lige her under, en lille smule længere ned fra knæet på indersiden. Dem finder du, og hvis du er virkelig, virkelig øm, så tager du den anden hånd, og så stimulerer du punkterne på den her måde, hvis der er noget ømt. Og du er sikkert også meget spændt, så det kommer til at gøre lidt af. Men det er en god stimulering. Og så banker vi. Vi banker en lille smule. Ej, hvor er det godt det her ved lægmusklen. Super fint. Nu gør vi det samme over på den anden side. Igen, vi finder punkterne her. Og når du finder den, så tager du den anden hånd, og så stimulerer du på den her måde. Hele vejen ned. Og så banker vi. Du behøver ikke tage benene oppe for at banke. Du kan også banke hernede. Det er mere så, jeg kan vise dig, hvad det er, jeg laver nemlig. Men alt det her er jo super genialt, fordi det kan du nemlig lave, mens du sidder på en stol. Super, super skønt. Så vi tager også fødderne
Og så laver vi ligesom de der bevægelser. Min sag knæk. På inderside, på yderside. Så de knækker en lille smule. Ikke? Og så går vi en lille smule tilbage til den ydre del igen, hvor vi laver nogle harmonika. Rigtig god øvelse. Her placerer du den ene håndflade og den anden her. Okay, nu laver vi nogle harmonika bevægelser, hvor du trykker ind her, og her trykker du over på den anden side. Og så nu viser jeg dig, hvordan vi indånder, og så holder vi vejret, mens vi laver harmonikaen. Okay, og harmonikaen skal være 3-4 gange, og så puster du ud bagefter. Okay, du kan gøre det sammen med mig. Så indånder vi, og så holder vi, mens vi laver. Eller undskyld, jeg holdt ikke. Nu gør vi det igen. Nu holder vi på vejret. Indånder, holder. Og puster ud. Igen. Holder. Og puster ud. Og så gør vi det igen. Og nu gør vi det igen. Over på den anden side. Indånder, hold. Indånder. Hold. Det skal være lidt ligesom twist-agtigt. Og så gør vi det her 3 gange. Ikke? En god twist, det er det, der er ved det. Nu holder vi en lille smule her igen. Og den anden side. Så meget som du kan. Hvis du kan få fingrene til at ramme, så er det super godt. Hvis du ikke kan, så skal du ikke presse for meget. Bare så meget som muligt. Ikke? Og så prøver du ligesom, at hovedet ikke skal stå helt hernede, men en lille smule mere lige. Det er utroligt, der skal være så meget støj i dag omkring mig. Og så trækker du vejret. Og nu gør vi det over på den anden side igen. Så meget som du kan. Her er det super godt, at du ligesom trækker vejret. Det er det, der får musklerne til at lave det her bevægelse, så de bliver ligesom aktiveret. Okay? Og så laver vi ligesom en twist igen. Alt efter det passer dig. Men du kan ligesom se, at din arm skal komme ligesom her på siden, eller midtvejs, mens kroppen er stadigvæk lige. Okay? Så det er det, der er. Så lige så muligt, så du ikke skal gøre det der, hvor du fylder med. Det skal du ikke. Men du prøver ligesom at holde kroppen, og så er det kun. Så fortsætter vi lige med lymfepunkter her, jeg vil vise dig. Hvis du for eksempel har frosne skuldre eller problemer med skulderbladet på en eller anden måde, og du har prøvet at aktivere alt mulige punkter, som du kender til, men stadigvæk føles låst, så er der her lige midt i armhulen, mens du gør det her bevægelse. Du trykker ind simpelthen. Og så gør du bagefter over på den anden side. Altid på begge sider, selvom du oplever måske smerten kun i den ene side. Okay? Så trykker du lidt ind. Og den er meget øm, hvis du har problemer der, nemlig. Så gør vi det her. Og så aktiverer vi lige lidt hovedet. Og så lidt over på den anden side. Godt. Og nu trykker vi godt her.
Så du presser på begge sider. Du presser rigtig godt. Nu aktiverer jeg lidt musklerne. Og så bøjer vi en lille smule. Bøjer en lille smule. Du kunne bare mærke det virkelig ved håndledene. Og så gør vi det her. Og over på den anden side. Og nu tager vi lige hånden eller hænderne bagved. Og så mens du presser hovedet tilbage, så presser du med armene foran. Så der kommer lidt ligesom modstand på en eller anden måde. Kan du mærke det? Du trykker hovedet tilbage, men armene de presser foran. Så i den stilling skal du være. Og så samtidig med at du gør de der to ting, ikke? Så skal du prøve at dreje hovedet. Samtidig med at du presser, ikke? Så der kommer lidt pres omkring nakken, mens du gør det her ting. Så aktiverer vi også nogle muskler omkring skuldrene og nakken. Okay? Godt. Jamen, så tror jeg nok, vi er klar for i dag. Du aktiverer lige det sidste her. Og trækker vejret. Og ryster du lidt hovedet. Eller du ryster hele kroppen ved at gøre det her. I en helt afslappet tilstand. Hvor armene det får lov til at flyde der, hvad de kan. Træk vejret dybt.